På grund af den stigende efterspørgsel efter kompakte og handy autocampere, reagerer Bürstner med den komplet reviderede og fuldt integrerede Viseo. En af tre repræsentanter i denne serie er Viseo i700. Den er kun 2,20 m bred og kortere end 7 meter og gør det nemt at køre på smalle biveje og i landsbyer. Motorerne fra 130 til 177 hestekræfter gør den 4,25 tons tunge Viseo hurtig. Den forkortede længde af førerkabinen mellem rat og rude sørger herved for et godt udsyn med de store sidespejle. Motorhjelmen blev også optimeret og derved adgangen til motorrummet. Man har adgang til Viseo via den nye dør med 70 cm bredde. De indvendige hængsler ser godt ud og byder på bedre tyverisikring. Viseo i700 har den mest usædvanlige grundplan i serien. På grund af den store elsædegruppe bagi, får man en lounge-atmosfære med plads til 5-6 personer, og sædefladen kan nemt trækkes ud til en liggeflade. En universalterning i hønemateriale tjener som bord, stol, benskammel eller sengeudvidelse. To tv-tilslutninger, en i loungen og en i sædegruppen, sørger for underholdningen. Valget imellem to dekorlinjer, Amarant og Achetto, og de nye hønder, muliggør et stort antal kombinationsmuligheder. På den måde bliver hver Viseo helt individuel. Et avanceret belysningskoncept understreger interiørets moderne flair. Lysmoduler hele vejen rundt belyser stuerummene indvendigt og sørger for en hyggelig atmosfære i opholdsrummet. Energibesparende LED-lyskilder i hele autocamperen reducerer strømforbruget mærkbart. Et plads vidunder er Vario-badeværelset. Hele håndvaskens område samt underskab kan nemt svinges til siden. Det og den nye trykvandspumpes forøgede vandtryk sørger for længere brusefornøjelse end før i tiden. Moderne gasblus glæder kredsende hobbykokke. Der er nok stuerum til alt køkkengrej fra tallerkener til gryder, og man kan vælge mellem to køleskabe med henholdsvis 104 og 160 liter. I Viseo i700 sover man i hejsesengen over fører- og passagersædet, og her sørger en koldskummadras for den bedste sovekomfort. Enestående er endvidere det skræddersyede fasonlagen, som Bürstner tilbyder som ekstra tilbehør. Det særlige ved Viseo i700, kompakt og komfortabel, praktisk og elegant. Viseo forener tilsyneladende modsætninger i en original autocamper.